Og Jeppe, tror du lige, du kunne præsentere, hvad der skal ske her? Vi skal lave en destination, så vi skal få blandet et par forskellige stoffer ned i den her, og så få den antændt, og så kan den forhåbentlig sige et rigtig højt og fedt brag. Fedt. Rigtig højt, eller bare sådan? Rigtig højt. Det bliver awesome. Ja, og ja, lige om lidt, så blander vi karbid, kaliumpermanganat og renvoilte i en pose, og så bliver der dannet acetylen, som er en meget eksplosiv gas. Og når vi så antænder og detonerer den, så siger det bange. Så lige om lidt, så går vi alle sammen ud i Kentaurhaven, og så er det vigtigt, at alle holder god afstand og holder jer for ørerne, når det bliver sagt til. Ja, og det var egentlig det sidste på programmet, så vi vil gerne sige god sommer, og vi ses i Kentaurhaven. Nu kommer det. Kan ikke begynde at ryge nu. Altså, skal vi bare holde os på ørerne, eller? Har de ikke tænkt sig at sige noget? Så skal I holde jer for ørerne. Lige om lidt. Så nu. Sådan, det er ikke nu. Kan det ikke gå et minut? Jo. Åh nej. Det gør nu, ja. Jeg kan bare gøre det. Det var en god afslutning. Men skal vi ikke have sammen? Det var en god afslutning. Var det søde? Nej. Jeg tænkte, hvis jeg ikke skal gå ud Tag lortet. Ja, det kan jeg da godt så. Ja, vi skal lige have ryddet op for det der.